Ja, jeg har lavet, ikke? Okay, jeg er herude i siden. Okay, herude. Og her. Og her. Okay, godt. Undersøg det her. Hvad er det? Du skal være øjne for alle i salen. Hvad er det der? En nål. En nål. Er det en rigtig nål? Ja. Okay, så kører vi. Prøv lige at lyse mig i munden nu. Lys mig i munden. Er der her? Ah. Nej. Herude. Herude. Nej. Her. Herude siden. Nej. Heroppe. Heroppe. Nej. Nej. Hernede. Ej. Under tungen. Nej. Okay. Er den også god nok? Ja. Vil du, jeg skal jeg lægge den i munden? Nej, jeg skal ikke. Au! Lys igen. Hallo? Hallo? Er det? Nej. Det er? Og kongen? Nej. Godt. Hvor mange skal du sluge? Der er 48. Jeg tager. Ej, nu kommer de. Nu kommer de op. Ej, okay. Er den fin nok også? Ja. Okay. Ej, det gik galt. Får jeg næsebrød nu? Nej, okay. Ja. Okay, lys igen. Okay. Okay. Tina, nu kan jeg mærke, at det begynder at blive rigtig mærkeligt her. Det føles lidt ondt. Hvor mange vil du sige, der er her cirka? Vi spiller lidt op. Mange. Mange? Hvad skal vi sige? 10-20 stykker. Okay. Okay. Jeg gør lige sådan, at jeg får mine fingre ned. Okay. Nu drikker jeg lige noget vand. Nå, det må jeg ikke. Det må jeg ikke. Okay. Lys. Lys. Okay, kan du se noget? Nej. Der. Okay, jeg har noget sygtråd her. Okay. Sygtråd. Det siger fint nok. Vi tager sygtråd her. Ruller vi den sammen til en kugle. Ikke også? Okay, lille kugle. Lille kugle her, ikke også? Lille kugle her, ikke? Lille kugle her. Så vil vi gøre sådan her. Den gør ikke så ondt. Nå! Nu sker det. Okay, er du klar? Prøv lige at give mig en mavepuster. Kom nu! En over en. Altså, prøv lige at give til, hvis jeg skal bruge det. Kom, det så til. Så, kom nu. Ja, tag. Kom her. Ja, og det er sådan noget. Okay. Og Tina, som en souvenir, så får du en halskæde af mig.